dag skal vi se, hvad Jakob laver, når han er alene hjemme. Inden på en færd. Hey, jeg skal lige have den der. Ja, stop nu af, mand. Jeg kommer snart hjem. Jeg skal nok. Haha, så kan han sgu lære det. Det er sol, og det er søndag. Alle der smiler og lidt musik. Na, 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 na. Er du okay? Jakob? Er du okay? Jakob? Er du okay? Skal jeg hente din bukser? Hold nu kæft, Jonas! Det er ærligt. Godt. Er du okay? Er du okay? Nok mobilen. Det er nok en god idé. Skal vi se, hvad der sker?